Hej med jer. Oh, ja. I dag vil vi give nogle smadret gode fif til jer, som smadret godt vil være populære rocksanger og have en stemme af guld, som man siger. En stemme, hvor man virkelig kan tjene nogle kroner på. Det, man skal gøre, det er, at man skal ikke lytte til sine lærere, og man skal ikke lytte til sine forældre, når de fortæller en, hvis man er lidt talentfuld, at man skal ryge på sangskole. Det er roden til alt ondt, vil jeg sige. Man kommer til at synge ligesom dem fra før søndagen, og det er der jo ingen af os rigtigt, der vil, vel? Hvad siger du? Det, man skal gøre, det er, at man skal spare op allerede, for man er helt lille. Og når man så fylder 6 år, så starter man med en stærk øl. Lige ved sengen, når man vågner om morgenen. Samtidig med, at man napper en stærk øl, som det første, man gør, når man slår øjnene op, så tager man også sig en cigaret. Og når jeg siger cigaret, så siger jeg cigaretter uden filter. Et filter, det kan simpelthen ødelægge en helt rockstjernes karriere. Cigaretterne, det hedder Kings, Cecil, Queens til nød. Og så bare et ordentligt drag. Og hvis I ikke har et kælderrum derhjemme, eller må ryge og drikke for jeres forældre, så find et lille sted, ligesom Frans og mig har fundet en lille bule her, hvor vi kan sidde og værne om vores karriere. Vi har fået et brev, som sagt, og det er udgangspunktet for det her. Der er en pige, der hedder Rigitte, gud hjælp mig, hun bor i Skodsborg, og hun vil smadre godt høre et nummer med Joe Cocker, og det hedder Unchain My Heart. Og han har virkelig gjort det inden for sprut og smøger. Så her kommer han. Okay. Unchain my heart, baby, let me be, 'cause you don't care with me. Set me free. Woo. Unchain my heart, baby, let me go. Unchain my heart, 'cause you don't love me no more. Every time I hear on the phone, there's a fellow saying I'm not home. Unchain my heart, let me go. Unchain my heart, baby, you set me free. Unchain my heart, 'cause you don't care about me. Oh, baby, I'm the present, you know that. Would you go and go and get me my man? Oh, unchain my heart, set me free. I'm on the hills of bear, but you really don't care. You don't care, you don't care. And what do you feel? I know you feel. I don't stand a chance, no. No, unchain my heart. Her er det, jeg lige vil sige til jer, som vil springe et par led over på stigen mod berømmelse og mod den flotte stemme. Det er, i stedet for at køre et par år på smut og sprøjer, så kan man godt lige nappe sig en jordhugger. Det ved I ikke, hvad er, men det vil Frans skitsere for jer. Altså en jordhugger, der kører vi sådan en jordting her, ikke? Ja. Jord. Vi kører noget balje her, ikke? En stor balje med cirka 4-5 kilo tobak. 4-5 kilo tobak i, ikke? Og så har vi altså et hulrum hernede. Ja. Og hvor vi kan så have nogle små rør, der sidder ind her. Går op her. Kom op her. Og op her. Ja. Og så har man så munden her, ikke? Og noget mennesker her, der er sure og her. Og så sidder to kammerater der. Hvis og der er sure. Tre, så har vi lige et ekstra rør så her. Så har man et ekstra rør.